Kig på bolden her! Kig på bolden hernede! Yes, sådan! Lige nok! Prøv lige at se, der er rundt med det her. Kom! Jo! Ja, og kom, rundt! Så er lige for! Kom! Yes! Godt, kom der, kom! Ja, det er en redning! Hop! Yes! Så tager du skridt ud til højre, og så springer du på den. Come!